Michael Jackson. Station 1 crew er nu på vej ud til Greve Gymnasium. Følg med. Vi står nu her på Sankt Folmer på Mindens Kirke / Greve Gymnasium, hvor vi har fået at vide, at der er en Michael Jackson-epidemi i gang. Nu vil jeg så gå ind på Greve Gymnasium her, og jeg ved ikke, om jeg kommer ud normalt igen. Jeg har nu bevæget mig ind i hallen på Sankt Folmer på Mindens Kirke, eller var det Greve Gymnasium? Jeg kan nu allerede mærke den kraftige stråling af Michael Jackson-epidemien. Michael Jackson-epidemien er blevet så kraftig, at folk simpelthen er ved at blive sindssyge i hovedet. De er fuldstændig hjernedøde. Prøv at komme med her engang. Vi har her fundet Victor Poller, som er et af de hårdeste ramte offer for denne Michael Jackson-epidemi. Prøv at kigge på ham engang. Victor. Ja. Hvad er det, der er galt med dig? Ja. Der kan du se, hvad jeg mener. Han kan kun sige ja. Prøv at høre, hvad han sidder og lytter til. Michael Jackson. Er der en computer uden ejer, der står og spiller Michael Jackson? Vi har nu spottet endnu en computer, der sidder her, eller den står jo rent faktisk, uden ejer over på et bord og spiller Michael Jackson. Hvis I kommer med her, så kan I høre, hvad jeg mener med det. Det er simpelthen, det er helt godnat det her ude på Greve Gymnasium. De er simpelthen, prøv at høre en gang altså. Ja, goddag. Mit navn er Jakob Madsen. Det er mig, der er normalt er kameramand. Men der er sket noget forfærdeligt. Epidemien har taget så hårdt over, og min rapporter er desværre blevet hårdt medtaget. Jeg vil nu gøre alt, hvad der står i min magt for at finde min rapporter. Jeg har nu heldigvis fundet min makker og min rapporter, Paul Præmipsyko. Kom med. Det her bliver ikke noget rart syn. Michael Jackson